byer til andre valgkrig af disse motor til. Vi sætter det ind i en fart over på døren, så kunne den. Men det var det var jo internationalt, vi brugte det nummer til. Men det kan jeg ikke her. Men om det var brugt nu, det tænker jeg ikke, det vil. Men også nu, det skal det måske op på her. Godt nok. Den blev i gang. Er det fordi den er varm? Det kunne tænkes, ja. Den er jo ikke en start. Altså magnet, den er meget dårlig på den. Er det ikke generelt bestandigt, det var de altid jo. Men det er jo også lidt træls, så skal til at lave magnet her sommerdag. Men det er heller andet altid, der er lige ringe jo. Det tænder jo godt nok det der, kan du sige. Ja, det gør det. Men der kan godt være lidt på tile. Men det er bare ingen garanti for, at den kan starte med. Nu skruer jeg den fast med vilje. Men jeg tænker, at den gør, for nogen kommentarer, den vil ikke. Nej, for Henrik, han fik jo nogle magneter på havmøllen. Jeg har jo givet ham 4 magneter, så kunne han jo sådan set gøre det med på det par stykker af den kommentar. Mixen. Hvor er alt blevet rigtig svær. Ja, så har vi. Hvis den vil nu, så er der ingen chance. Wow. Ja, ja.